Hej, mit navn er Mike, og jeg arbejder som værktøjsspecialist hos Bosch Power Tools. I dag skal vi gennemgå vores 18 volt stykkerpistol GNH 18V-64M. Dykkerpistolen her bruger 20 graders skråstillet søm i en længde fra 32 til 64 mm. Du tænder let dykkerpistolen ved hjælp af den ene knap her, og den går i enkeltskudsfunktion. Vil du have dykkerpistolen over på multiskudsfunktion, gøres det også ved hjælp af denne knap. Skulle det ske, at der er et søm, der sætter sig fast, kan du hurtigt og uden brug af værktøj komme ind til slagstiften. Pistolen er udstyret med det, vi kalder Wood Protection System, hvilket gør, at pistolen stopper, når magasinet er tom, og derved ikke laver mærker på det emne, du er ved at skyde fast. Justeringen af dybden på din dykker gøres ved at rulle på knappen her. Derudover er den udstyret med det, vi kalder en U-næse, hvilket gør det lettere for dig at se, hvor på emnet du rammer. Så mangler du en dykkerpistol, der er let at håndtere og har en lav rekyl, så er den her lige noget for dig.